Wer Lehrer in Utopia? Nein. No. Fjoller. Ej, nej, nej, Sophie, du skal ikke have hele sengen ud. Nej. Malle, du kører Barbiehus over. Du må altså ikke være så overgæret, at I river det hele ned. Så I to, hvorfor er I ikke trætte, når I går i skole og SFO? Altså, jeg tror, undskyld, jeg siger det, men jeg tror, jeg vil få nogle trætte børn, nu de gik i skole og SFO. De er overhovedet ikke trætte. Ej, au, stop. Ej, lad være, Sophie. Sophie, stop. Nej, stop så det der. Jeg gør lige sådan her. Du skal da ikke rive sengetøjs på træk. Ja! Malø. Nej, jeg hørte godt, hvad du sagde. Ja! Nej, Sophia. Ej, I skal ikke køre med dukkehuset. Ej, I to, altså, skal I ikke så sove? I er nogle værre børn. Værre overtrætte børn. Malø. Hvem skal rydde alle bamserne op her? Nej. Hvad? Ja! Ej, vil jeg se? Nej, det var lidt gå. Stop gå. Nej, du må ikke ødelægge mine nye sko. Eller nye. Men de er altså ret dyre sko, så vil jeg lige være. Så til at være. Hvad laver I? Dans, Sophia. Du er god til at danse. Sophia, hvad er det for nogle ansigter? Hej, Sophia. Det var ikke så længe før, jeg skulle have børstet tænder. Hvad? Ej, du skal ikke kaste lige hovedet på hende. Ej, Malle, ikke så voldsomt. Men er det Barbiehus her bagved? Ikke så voldsomt. Det gør jeg så også. Ja, det gør lidt ondt. Så sig lige undskyld, Sophia. Det var godt, så stop, ikke?
Pia. Okay, that's good. Nå, I to, nu skal I ud og børste tænder. No! Ej, så skal I jo stoppe med at råbe sådan i kameraet. Og ved I hvad? Så skal I ind og putte med en god film, for I skal i skole i morgen. Malafia, I skal i skole i morgen. Og på SFO i morgen, og det bliver sjovt i morgen. Hej, hej. Ej, pas på Barbie-huset, Malle. Hej til dig, Malle. Så, hvis I lige siger hej, hej. Hej, hej.